Hos ID er vi stolte af at kunne præsentere en række spændende nyheder. 2023 byder på alt lige fra jakker og veste til sweatshirts og poloshirts. Se med i videoen, hvor vi ser nærmere på udvalgte nyheder. Den velkendte Zip & Mix skaljakke lanceres nu i en ny og opgraderet udgave med væsentligt forbedrede features. Jakken er behandlet med Bionic Finish Eco, som er en mere ansvarlig overfladebehandling, der gør jakken vandafvisende. Følg med og se alle jakkens features. Zip & Mix-serien udvides nu med to nye inderstyles. En Zip & Mix hybridjakke og en Zip & Mix mikroflis, der begge let kan lynes ind i Zip & Mix skaljakken. De er designet med reflekser for ekstra synlighed og kan endvidere bruges som lette overgangsjakker. Flere styles i Zip & Mix-serien fås nu fra ekstra small til 6XL. Byd velkommen til vores Stretch Comfort Cardigan i et sporty look. En cardigan designet med vaffelflis struktur indvendigt, som gør den blød og lækker herpå, samtidig med at optimal varmeregulering sikres. Modellen fås både til kvinder og til mænd, hvor modellen til kvinder er med hætte. Vælg mellem 6 forskellige farver. Vores ProWear Care-serie, der er EU-blomst certificeret, udvides nu med en klassisk poloshirt med knapper og en sweatshirt med ubørstet inderside. Det betyder, at Care-serien nu består af hele 10 forskellige styles. EU-blomst certificeret tøj er jeres garanti for, at det er ansvarligt produceret, og der tages sociale og miljømæssige hensyn gennem hele værdikæden, fra bomuldsmarken til det færdige slutprodukt. Besøg os på id.dk, hvor du kan se alle nyheder for 2023.